Hvornår blev du født? 29. i 9. 1915. Og hvorhenne? Hvorhenne? I Udsholt. Købmandshallen. Hvornår begyndte du i skole? Jeg begyndte i skolen 1. april 1923. Og hvor gammel var du der? Der var jeg 7,5 år. Hvor mange børn var der i din klasse? Det var et strengt spørgsmål. Jeg tror ikke, der var mere end 15. Var I samme alder? Nej, Hvordan lå det var alderen? 2 aldersklasser. Ja. Hvilke aldersklasser var det? Ja, altså 7. Altså de fleste, eller mange begyndte at gå i skole, når de var 7 år. Mhm. Men der var altså 2 aldersklasser i første klasse. Hvordan så det der lokale ud? Det var jo ret stort. Og der var jo store vinduer i. Men hvor stort det var, det kan jeg altså ikke sige. Nej. Men det var ret stort. Det var ganske stort. Og hvad var der i det klasselokale? Ja, der var jo altså et kateter Mhm. og en sort tavle Ja. bagved. En kridttavle. Var Ja. det til kridt? Tegnede man med kridt? Ja, man tegnede med kridt på Mhm. tavlen. Ja, ja, Mhm. det gjorde man, det er klart. Og så var der jo altså pulte Mhm. til, hvor der kunne sidde 2 børn med hver pult. Mhm. Og så var der sådan, at man kunne komme til, og der var blækhus, Mhm. så man kunne støtte og skrive. Man Mhm. skulle også lære at skrive med blæk, selvfølgelig. Hvad nu hvis, når man skrev med blæk, hvad nu hvis man skrev noget forkert? Skulle man så skrive det om igen? Det var man nødt til. Det var man nødt til. Var det alle fag, I havde i det samme lokale? Nej, Nej. regning og dansk. Mhm. Og så havde man jo religion Mhm. først og fremmest. Mhm. Og så havde man gymnastik, Mhm. men det foregik jo altså ude på legepladsen Hvad lavede I i gymnastik? i gymnastik. Mhm. Ja, der lavede man jo så lidt som muligt, havde jeg nær sagt. Ja. Det var ikke dit yndlingsfag. Hvorfor? Det var ikke dit yndlingsfag. Overhovedet ikke. Nej. Jeg vil fordrage det. Nej. Men altså, man skulle jo så ret, og man skulle hoppe både til den ene og den anden side, og man skulle springe buk. Ja. Og det var jo altså sådan, at der blev stillet en buk over, så man altså lige kunne springe over den. Mhm. De findes stadig. Og, Dem har vi stadig. nå, jeg ved. Hvad for et fag var vigtigst? Vigtigst. Ja, fordi jeg mener, det der fylder mest nu, det er jo dansk. Hvad var det dengang? Det var også dansk. Det var også Ja, dansk. det var det i hvert fald. Og hvad var dit yndlingsfag? Og Hvad var dit yndlingsfag? det var dansk.
Og hvordan forløb sådan en skoledag? Fra klokken tidlig om morgenen. Hvad skulle I så? Klokken 8. Vi skulle møde i skole klokken 8. Mm. Og så blev vi kaldt ind. Og så skulle vi synge morgensang. Hvad sang I for eksempel? Det var altid i østen stiger solen op. Eller en gang imellem, så var det nu titel til hinanden. Ja. Vi havde kun de to at vælge imellem. Og så bad læreren så fadervor, og så sagde han, så kan I sætte jer. Og så begyndte man så på undervisningen. Og det var som regel dansk. Og så læse i ABC'en. Mm. Hvad var det for en ABC? Hvad skulle man Det i kan jeg det? ikke huske. Det kan du huske. Det er Nej, også det kan jeg ikke huske. Men altså, da der Jensen havde hørt mig læse i ABC'en, så sagde han, du skal have noget sværere. Mm. Det kan du. Så jeg fik altså en anden bog at læse efter. Vil du ikke fortælle noget om ham Jensen lige der? Ikke så gerne. Nej. Jeg kunne ikke døje ham. Nej. Og jeg har fortalt, hvorfor. Ja. Det var fordi, han gav mig en på kassen, Hvad var det, du havde gjort? fordi jeg havde drillet pigerne. Jeg blev aldrig glad for ham. Nej. Aldrig nogensinde. Men jeg sagde ikke noget, da jeg kom hjem, om at jeg havde fået en på kassen. Han var ikke lige din favorit. Men altså, far kunne heller ikke fordrage ham. Blandt andet, fordi han var missionsmand. Ja. Og det var ikke fars og mors religion, om jeg så må sige. Når I så havde haft ABC Ja, på sådan en dag der, hvad kunne der så ske ellers? ja, så skulle vi have regning. Mm. Og hvad lavede man der? Hvilke slags regning lavede I? Ja, altså, læreren skrev nogle regnestykker op på tavlen, Mm. og så havde vi nogle tavler, vi selv skulle sidde og skrive dem af på. Mm. Og det var som regel lægge sammen stykker, Mm. eller trække fra. Mm. Og vi havde jo altså en griffel, vi skulle sidde og skrive på den her skifertavle. Mm. Vil du ikke lige forklare, hvad det er? En skifertavle. Mm. Skifer, det er jo sådan noget sort stof, eller hvad vi skal kalde det for. Og så var det indrammet med træ. Men det var altså sådan et helt sort stof. Det var en bjergart. Hvad så, når I har haft det regning? Så var der måske et frikvarter. Hvad lavede I i frikvarter? Ja, altså vi fik jo frikvarter, når vi havde haft den første time. Ja. Og så når vi haft den anden time, frikvarter. Og så havde vi vel gymnastik. Mm. Og på et eller andet tidspunkt, så har vi nok også haft et spisefrikvarter. Mm. Vi havde madpakke med hjemmefra. Hvad spiste I? Hvad havde I med? Hvad vi havde med. Hvad havde du med i en madpakke nogle gange? Ikke mad.
På rugbrød? Mm. Ja, ja. Rugbrød. Ja. Ja, altså æggemad. Eller pølsemad. Eller leverpostej. Ligesom man har i dag. Ja, Ja. faktisk. Når I så havde spist, så legede I måske? Og så, Hvad lavede I så, når I havde spist? Så havde I tid til at lege? så skulle vi vel have en time mere. Skulle I ikke Og ud så og skulle lege vi hjem. lidt? Skulle I ikke lege i frikvarteret? Jo, det må vi jo selv om, hvad vi lavede, når i frikvarteret. Hvad lavede du, Hvad vi lavede? da du var sådan 8 år der? Hvad lavede du, når I havde frikvarter? Vi legede tage fat, eller sådan en eller anden. Vi var ikke så gamle, som vi spekulerede så meget over, hvad vi lavede. Nej. Nå, I hyggede? tja, hyggede. Hyggede? Ja. Og hvad med dine venner? Havde du nogle gode venner? Ja. Det havde jeg. Hvem var det? Ja, det var jo helst dem fra min egen by. Ja. Der var især en, der hed Willy, nede fra Sættermadsgård, helt nede i den anden af byen. Ja. Det var min bedste ven. Hvad lavede I sammen? Hjemme? Derhjemme? Eller hvad? Ja. Ja, vi... Enten var jeg jo nede hos ham, og så gik vi jo så og havde det meget hyggeligt, for det var sådan nogle rare mennesker at være hos. Men ellers blandede de sig jo ikke i, hvad vi lavede. Så I var ude at drille pigerne? Nej. Det var kun den ene gang. Det skulle jeg ikke have noget af mere. Gik man til noget i fritiden, ligesom man i dag går til fodbold eller gymnastik? Nej. Man tog hjem. Hvad var? Så man tog hjem lige efter skole. Efter skoletid? Jeg siger, man tog hjem. Når man havde fri, så var det hjem af. Ja. Hvilket tøj havde I egentlig på, når I var i skole? Det var et godt spørgsmål. Det kan jeg jo virkelig ikke huske. Men I havde ikke skoleuniformer på? Nej. Uha. Det er sådan ganske almindelig trøje på. Hjemmesyet var det næsten altid. Eller også var syet op hos Signe Sygepige oppe i Blistrup. Jeg går lige tilbage til ham der Jensen der. Ja. Var han en, der slog? Brugte han det meget? At lige give en ørefine? Det har jeg ikke indtryk af, at han ellers gjorde. Nej. Men hvad med sådan med skoler generelt dengang, hvor man faktisk godt måtte slå børnene? Ja. Tror du, det er noget, der blev Det gjort? har jeg altså ikke, ikke været ude for, undtagen den ene gang der. Ja. På almindelighed, så slog de ikke. Nej. Og da jeg kom over i hovedskolen, efter jeg har gået hos ham i et år. Så har du været omkring, hvor gammel har du så været, da du kom over i hovedskolen? Ja, der har jeg været 8 år. Ja. Ja. Og det var hos lærer Jørgensen, og han slog garanteret ikke. Og ham kunne du godt lide? Ja, det kunne jeg. Der gik jeg 2 år. I hovedskolen. 2 år. Hvordan var den anderledes? Hvorfor? Hvordan var den anderledes? Skolen end den første? Var der nogle andre fag derovre? Eller? Ja, efterhånden så blev der jo geografi og Danmarks historie. Det kom jo til i hvert fald.
og så noget mere gymnastik. Mm. Der var bedre plads, og der var altså også ribber og buk og hvad man ellers skulle bruge sådan til gymnastikken. Mm. Hvordan fandt du ud af, hvad du ville være, når du blev stor? Var det fordi, at da du selv gik i skole, tænkte du, jeg skal være lærer? Nej, Nej. det tænkte jeg ikke på. Nej. Men det gav sig jo sådan set af sig selv. For altså, hvis vi nu tager pigerne, de skulle gerne finde en eller anden mand, de kunne gifte sig med. Mm. Og Richard var den ældste, og han interesserede sig jo kun for forretningen. Så det så ud til, at det skulle være ham, der skulle overtage forretningen efter sin far. Mm. Og så var der Laurits. Han skulle gå og passe den smule jord, vi havde til stedet derhjemme. Mm. Og så var der så mig tilbage. Jeg skulle altså også finde på et eller andet. Og det var jo ikke så længe, inden man fandt ud af, at jeg skulle i realskolen. Prøv at forklare, hvad det er. Hå? Prøv at forklare, hvad det er. Realskolen? Ja. Ja, det var jo en eksamensskole. Hvor gammel var man, da man kom, når man Og begyndte? jeg var jo temmelig gammel. Mm. Jeg var jo 14 år, Mm. da jeg kom til, for der skulle altså, jeg skulle til optagelsesprøve. Og startede der i 1930. Mm. Og der skulle jeg jo altså ikke bare have almindelige fag, dansk og regning og matematik og fysik og har jeg nævnt geografi? Mm. Har jeg? Ja, i den gamle skole. Og historie? Mm. Har jeg sagt det? Og gymnastik? Mm. Og her var der jo en gymnastiksal. Så der kunne man jo rigtig drive gymnastik. Ja. Jeg havde et stykke vej at køre. En mil. Hvis du ved, hvor meget det er. Hvor meget er et mil? 7,5 kilometer. Ja. 7,5 kilometer På cykel. hver eneste dag. Også om vinteren. Også om vinteren, ja. Det var langt. Tja. Men der var vi altså til en optagelsesprøve. Ja. Og når vi havde stået den, hvad vi altså gjorde, eller hvad jeg gjorde, så var jeg altså 4 år. Første, anden, tredje, fjerde real. Og så skulle man til eksamen. Og hvad efter eksamen? Hvad så? Og den eksamen, den hed jo altså med et meget fint ord, præliminær eksamen. Hvad betyder det? Ja, det betyder jo altså, hvis man hellere vil kalde det realeksamen, så er det altså det samme. Og hvad, da den var slut? Da den var slut, så havde jeg så bestemt mig til, at så ville jeg være lærer. Ja. Og så kørte far og jeg den lange vej hjemmefra og til Jonstrup og snakkede med seminarieforstanderen
eller seminarierektoren, som det efterhånden kom til at hedde, Arne Møller. Og der skulle vi jo også til optagelsesprøve. Og der kom... Hvad lavede man til en optagelsesprøve? Okay. Hvad lavede man til en optagelsesprøve? Der skulle man jo op i regning og matematik og matematik og dansk selvfølgelig. Mm. De 3 fag. Og du bestod? Det kunne jeg. Jeg tror, vi var 9, der mødte til den prøve. De 3 bestod ikke. Nå. Færdig. Ud. Boede du på skolen? Ja. Det gjorde jeg. Og hvor lang tid var det? 4 år. 4 år. Ja. Og så blev du færdig. Jeg blev færdig i 1938. Og hvad så? Hvad skulle du så? Hvad skulle jeg så? Så havde seminarierektor Georg Christensen spurgt mig, om jeg havde lyst til at blive vikar i Sønderjylland. Det var lidt af en tur. Ja. Jeg var bange for, at du ville spørge, hvorfor. Det var fordi Georg Christensen havde været seminarierektor ved Haderslev Seminarium i Sønderjylland. Okay. Så han kendte jo altså forholdene dernede omkring. Ja. Og han vidste altså, at der var et vikariat at få, ikke ret langt fra Haderslev. Så jeg blev altså sendt ud på Lykke og Fromme og være vikar for en eller anden førstelærer dernede i Moltrup. De skulle have en ung, frisk fyr dernede. En måned. Mm. 1 måned. Mm. Kun. Og hvad lavede du dernede? Hvad var det for nogle fag, du havde? Det var jo bare almindelige skolefag. Mm. Dansk, regning, historie, geografi og så videre. Gymnastik. Da den måned var slut. Ja. Hvad? Så skulle vi holde sommerferie. Mm. Og så, det var en måned. Mm. Og så havde jeg fået tilbud af en god bekendt om at blive hans vikar inde i Hjortespring, inde ved Herlev. Så vi er på Sjælland igen. Så var vi på Sjælland igen, Ja. og så forlader vi ikke Sjælland mere. Og så var jeg i Hjortespring i 1,5 måned. Det var ikke nogen rare børn. Hvorfor ikke det? Det brød jeg mig ikke om. Hvorfor det? De var frække. Hvad gjorde de? Hvad? Hvad gjorde de? Hvad de gjorde? Mm. De gjorde ikke, hvad jeg ville have. Nej. Nej. Men jeg slog dem ikke. Nej, du slog dem ikke. Nej, det gjorde jeg i hvert fald Det ikke. var godt. Det var godt. Det gjorde jeg ikke. Nej. Men da så den 1,5 måned var færdig, så søgte jeg. Og jeg hørte ikke en kvider fra nogle af de steder, jeg søgte. Mm. Det vil sige, jeg hørte et sted. Et eneste sted hørte jeg fra. Det var fra en lille by på Fyn, der hed Søndersø. Ja. Og jeg rejste over til Søndersø og snakkede med
folkene derovre. Mm. Det var mest præsten, jeg skulle snakke med. Han var formand for skolekommissionen. Og han sagde, ja, nu skal vi nok, de skal nok høre nærmere fra os. Jeg hørte aldrig en lyd derovre fra. Mm. Ikke en lyd. Og hvad så? Så har jeg hørt af en af mine kammerater, en af jeg er gået på seminariet med, at han var blevet vikar i København. Og så tænkte jeg, så går jeg op til skoledirektøren på Københavns Rådhus og spørger, om jeg kan blive vikar. Og Torkild Jensen, som han hed, han sagde, ja, det kan I godt, men de kan ikke leve af det. Men gå derud og snak med ham derude i forkontoret og blive skrevet op, så skal de høre nærmere. Og ham, der sad derude, han kiggede på mine papirer, og så sagde han, hov, der er jo en, der kan tage sammen. Tag så lige og start ind til Sølvgade skole i morgen tidlig og præsentere dem for skoleinspektøren derinde. Så er et job derinde. Og jeg kørte på cykel ind til ude for Rådvadsvej, hvor jeg boede hos min søster og svoger. Hele den lange vej ind til Sølvgade og gik op på kontoret og præsenterede mig for skoleinspektør Ernst Gehl. Og Gehl sagde, nå, det er dem. Nu skal de altså ikke tro, at det er bare her på denne skole, de skal være vikarer. De skal være her et par gange om ugen, og så skal de være på Nyboder skole et par gange om ugen, og resten af tiden på Rysgade skole. Værsgo. 30 timer. Så kunne du godt leve af det alligevel. Sang. Var du glad for det? Ja, det var jeg. Mm. Og der, når man skulle have sang på sådan en gammel skole som den der, så skulle man altså spille violin til deres sang. Og så skulle man synge. Hvad skulle man synge? Ja, det var der jo en plan for. Mm. Så jeg kunne bare slå op og sige, finde hvad for nogle sange, de skulle lære i den klasse. Mm. Og det var lige fra første og så op til 7. klasse. Der kunne jeg se, hvad de havde sunget, og hvad for nogle de skulle synge. Så det var nemt nok. Hvad kunne det være? Det var både salmer og sange. Mm. Hvordan var det anderledes, da du arbejdede end der i starten eller i slutningen af 30'erne, end da du selv gik i skole? Altså, jeg vil gerne sige med det samme, at jeg var meget mere glad for at undervise i København, end jeg havde været ude i Hjortespring. For det var et møgsted. Det var et møg. Ja, kort og godt et møgsted. Mm. Med uopdragende børn. Det var de ikke i København. Hvorfor tror du, de var uopdragende derude? Hvad var? Hvorfor tror du, de var så uopdragende derude? Det ved jeg ikke. Mm. Det var jo altså... Herlev
sådan lidt for sig selv, ikke? Så i København, der var nogle ordentlige familier. Hvad var? I København var der nogle ordentlige familier. Ja, ja. Men altså, jeg var glad for at være i København. Ja. Og jeg kunne godt leve af det, Det var godt. selvom skoledirektøren havde sagt, at jeg ikke kunne. Det gik meget godt. Du havde sang. Jeg havde, ja, men det Og havde så- jeg jo ikke hele tiden. Nej. Det havde jeg jo ikke hele tiden. Nej. Nej, Nej, men jeg mener, det var det, der fik dig i gang. Så havde du nemmere Det ved kan at man få godt et job, sige. ikke? ja, det kan man godt sige. Ja. Ja, ja. Men hvad synes du forskellen var på selv at gå i skole og så arbejde? Var der sket meget på de der? Nej, der var ikke sket så meget på de Nej. få år, ganske få år. Ja. Der var ikke sket ret meget. Og hvad så op til du sluttede med arbejde i 1982? Er det ikke rigtigt? Her, Ja. Det var i 1982, du gik på pension, ikke? det var ikke. Ja. Hvordan synes du, skolen havde ændret sig? Altså med fag. Jamen, jeg var glad for at undervise også her. Mm, Ikke bare ude i startklinten, men også hernede. mm, Og jeg var meget glad for, da vi kom herned, altså Oline og jeg, da vi kom herned og præsenterede os for, at vi skulle begynde i første klasse. Og det var altså de bedste unger, jeg har haft i skolen. mm, Det var dem, jeg fik, eller vi fik. mm, Og vi kunne køre den hele vejen op til 7. klasse med. mm, Det var vi meget glade for. mm. Så du er tilfreds med valg af din uddannelse? Det var jeg. Er der noget andet, du har lyst til at sige? Du må bare sige noget. Jamen, jeg tænkte bare på, at ude på landet, der gik drenge og piger jo i skole. Hvad siger du? Jeg siger, ude på landet, der gik drenge og piger jo i skole sammen. Det gjorde de jo ikke Ja, i København, der gik... det har jeg ikke sagt. Nej. Det har jeg ikke fortalt. At i København, der gik pigerne for sig, Mm, og drengene for sig. mm, Og det var først længe efter, at jeg var forsvundet fra København, at man lavede fællesklasser, mm, drenge og piger sammen. Det havde jeg jo ikke i den tid, jeg var derinde. Og jeg forlod jo altså København i 1900 og hvad for noget? 1947. mm. Og der var der stadigvæk drengeklasser for sig og pigeklasser for sig. Ja. Kan jeg vide, om der findes nogle skoler, hvor det også er delt op i Danmark? Sikkert ikke. Det er der nok ikke mere. Det tror jeg ikke. Men tak for det. Ja, velbekomme.